Det er varmt, det her. Flere trin. Trin. Vores fjerde dag starter med en tur til en strand, der hedder Polimara. Den ligger ved byen Selce. På billederne var det jo virkelig noget, man havde set frem til. Det lignede jo en karibisk strand og det hele. Man bliver lidt skuffet, når man kommer frem. Det er ikke, ikke helt, hvad man forventer i hvert fald. Og derudover så var der, ja, det var som et flugepapir, der var stuende fuldt af mennesker. Parkeringsmulighederne er elendige, så alt i alt, nej, jeg kan ikke anbefale Polimara. Da vi kom tilbage, valgte ungerne så at blive på, eller blive op i lejligheden, mens Anja og jeg, vi så tog en tur ned i en tunnel under Rijeka, en 300 meter lang tunnel fra 2. verdenskrig, som blev bygget af italienerne til at beskytte byens borgere mod de allieredes luftangreb. Så er vi på vej hen til en tunnel her i Rijeka, som blev bygget under 2. verdenskrig for at beskytte borgerne mod de allieredes bombninger. Vi har ikke ungerne med. De gider ikke. De vil hellere på magen. Tunnelen. Køligt. Skud på 15 grader. Fugtigt. Meget fugtigt. Derefter så tog vi et smut op til Trazat, tror jeg det hedder. Det er svært at sige i hvert fald. Et slot, der ligger op ved Trazat. Vi tog turen op af Peter Krusiks trapper. Der er 561 trin. Det var hårdt, og det kan I selv høre på nogle af klippene her. Så starter vi turen op til Trazat Castle.
Jeg kan ikke huske, hvor mange der er. Det er kaldt Stairway to Heaven. Og den starter her. Helt derovre, som I kan se. Og vi er kun lige startet. Og vi er allerede flade. Nogen er. Dig. Varmt, det her. Vi er, efter min bedste vurdering, måske en fjerdedel af vejen. Det er helt vildt. Åh, vi sveder. Men det sjove er, at der er indgangen til folks lejligheder på den trappe her. Hele vejen op. Både på den ene og på den anden side. Jeg tror så, at man kan køre op på den anden side af nogle af de huse her. Og så har vi også de her pausesteder undervejs, hvor der blandt andet ved det her er noget religiøst over det. Ja, så kan man køre her. Så skal man ikke gå på så mange trapper. Åh, en lille brise. Så tror jeg, vi er ved at gå op. Det er hårdt at nå hertil, men altså, prøv lige at dyrke den udsigt.